Her har vi Google Nexus One, jeg mener Desire. Og ja, den minder altså utrolig meget om Google Nexus One-telefonen. Designet er nærmest identisk. Den er 11,9 mm tyk. Men noget nyt, der er fysisk der på den, det er den her knap hernede lige under skærmen. Det er den er blevet optisk. Så det er faktisk meget fedt. Den går ikke så let i stykker, og den er også mere modstandsdygtig over for støv og slag osv. Styresystemet i Desire er Android 2.1, og der sidder en ny version af HTC's eget Sense. Og vi har bladret lidt i den, og det ser ud til, at der er rigtig meget fart over feltet, når man kører rundt i systemet. Men altså, det er sådan lidt typisk Android, men det går bare skide hurtigt. En ny feature, som HTC har smidt i Sense, i den nye version af Sense, det kalder de for Friends Stream. Og her der bliver al info om de venner, man nu har på telefon og kontakter, de bliver simpelthen bare samlet under en lang Friends Stream. Når den kommer på markedet, så har den måske plads 10,1 i telefonen. Og det betyder, at man så kan se rigtig web-tv på den. Men det er lidt usikkert, vi har ikke helt kunnet få det bristet ud af HTC. På bagsiden, der har vi et 5 megapixel kamera, der er fotolampe og autofokus. Og ja, egentlig så er der ikke så forfærdeligt meget nyt i Desire. Har man Google Nexus One i forvejen, hvis man har været i USA for at hente den, så er der nok ikke rigtig nogen grund til at købe den her telefon. HTC de siger, at de har kontakt til alle de store operatører verden over, og vi håber selvfølgelig også, at Danmark er inkluderet på den front. Når den kommer til markedet, det ved vi ikke endnu. Prisen er også usikker, men må ikke vi lander på et sted under 4.000 kroner.